kan ikke få noget ild, Martin. 50. Jeg får stresset det af. Det der bingo, det skulle da være, hvor de bor, det er typisk. Det er ligesom Radio Køge. Kan jeg få noget ild? Jeg får stress af at høre på det der. Jeg skal have noget at ryge på, så jeg kan falde lidt ned. 50. Ej, vil du være, det lort der? Ild! Ja, rolig nu. Hold nu kæft, jeg prøver at høre efter. Hvor spiller man bango andre steder? 77. Vil du være med det? Nu skrider jeg. Jeg skal ud og stoppe det bingo. Ja, lad os få stoppet det. Lad os få stoppet det. Ned med bingo! Vi har ikke mere bingo! På studiet! Ned med bingo! Slut med det, mand!